Kevin Magnussen har aldrig før kørt på Albert Park-banen i Melbourne, men i nat testede den nye danske motorsportstjerne sin McLaren racer 2 gange. Der var indimellem lidt slinger i valsen, men Kevin Magnussen kørte sig iblandt de 10 hurtigste i begge runder. Hans noget mere erfarne teamkammerat i McLaren, britiske Jenson Button, endte med 6. bedste tid, også i den gode ende af det 22 mand store Formel 1-felt. Kevin Magnussen er den 5. dansker, der kører i motorsportens kongeklasse. Det var fedt. Det er en stor oplevelse at komme ud og køre på banen og ligesom komme i gang med weekenden. Så der er meget at gøre herfra. Jeg skal bare tage det skridt for skridt, eller et skridt ad gangen, og så tage den derfra. Hvordan var fornemmelsen i bilen? Kan du mærke en udvikling i forhold til vintertesten? Der er nogle ting, som vi skal kigge på, som vi måske ikke lige helt forstår her lige nu. Men det skal vi nok få styr på. Det skal vi nok få styr på, siger han. Velkommen til mine 2 gæster. Det er Jakob Panum, journalist på DR Sporten, og Martin Jensen, professionel racerkører i Inside Racing. Og lad os starte med det sidste nye, træningen i nat. Gik det, som det skulle? Er det ligesom det, man kunne forvente med at køre sig i top 10? Altså en fredagstræning er jo en fredagstræning, og mest af alt så gælder det jo for alle kørende om at komme ud og ligesom støtte bekendtskab med banen i sig selv og omgivelserne osv. Og så skal vi også, når det så er sagt, skal vi også tage i mente om, at for Kevins vedkommende er det jo første gang, han stifter bekendtskab med netop Albert Park. Ja, der må man sige, det er det. Der må man sige, 62 omgange er absolut godkendt. Han får kørt mere end løbsdistancen på søndag og får rigtig meget erfaring med den her bane, som jo ikke decideret er en racerbane, men er noget, der bliver lavet til lejligheden. Så den er meget ujævn og har mange huller og det ene og det andet. Ikke? Hvis vi ser på træningen sådan generelt og på tiderne, viser de så noget om styrkeforholdet? Altså hvem vi kan forvente vil være med fremme i sæsonen? Det er altid svært at spå, fordi at i nat dansk tid, der finder vi det rigtige svar på, hvem af de enkelte teams, som har gemt på det bedste kort og en qualifying. Fortæller måske mere end en fredagstræning, men det er helt klart, at dem, som vi har set i vintertestene og så videre, måske være lidt mere tilbageholdende. Det kan godt være, at der kommer en enkelt overraskelse eller 2, og så skal vi jo huske at tænke på, at det kan også godt være, at McLaren har lidt i ærmet. Det ved man aldrig. Martin, du har selv prøvet at træne Kevin Magnussen, da han kørte Formel 3. Hvordan tror du, han håndterer sådan en debut? Hvordan tror du, han har det lige nu? Ja, lige nu ligger han og sover på grund af tidsforskellen, men hvordan har han det ellers sådan mentalt i forhold til det der med debut og første Grand Prix? Og, altså, man må formode, at pulsen er høj, og sommerfuglen er store nede i maven. Ja, det kan man ikke undgå. Og på det niveau, jeg kender Kevin, der tror jeg bestemt ikke, han sover på nuværende tidspunkt. Han ligger allerede i gang med første Grand Prix, allerede inden, når det bliver søndag. Jeg tror, at Kevin, han glæder sig bare helt enormt meget til at komme i gang. Og jeg tror, at han har én ting i hovedet, og det er simpelthen bare, at det kan ikke blive søndag hurtigt nok. Jeg tror virkelig, han er tændt på det her, og jeg tror virkelig, vi kommer til at se en skarp Kevin på søndag. Vi har også nogle billeder af en meget ung Kevin, for i fritidsklubben Viadukten i Roskilde, der startede både far Jan Magnussen, men også Kevin Magnussen. Og hans fætter Dennis Lind, de startede med at køre go-kart allerede som børn, og allerede dengang, der var talentet til at spotte. Det fortalte Jan Kaiser, som har været presseansvarlig for de 2 og kendt dem, siden de var børn, til min kollega Jakob Frische i DR2 Morgen. Jeg kan da huske, at jeg så Kevin heroppe. Han kunne ligge og lave pirouetter, mens han kørte ned ad langsiden. Så kastede han karten rundt og lavede sådan 360-graders pirouetter, og så fortsatte han. Og det gjorde han jo bare. Det var bare sjovt, ikke? Og det er jo det, der ligger i nu. Det er, at han skal ikke lære, hvad det vil sige, at en bil den overstyrer eller den understyrer. Jeg vil sige, senere hen, da han blev ældre, jamen, der var man ikke i tvivl om, det var talent. Altså, Kevin har altid haft farten, ligesom Dennis. De 2 har jo kunne presse hinanden, fra de har været de der ikke særlig mange år. Der kunne de presse hinanden, fordi de havde nogen at køre race mod. Så røg de herop, og så lå de og kørte race mod hinanden, så de lærte jo hurtigt at finde ud af, hvem der kom først. Så det var ikke bare leg lige pludselig, så skulle de jo også kæmpe om at komme først. Så det har jo også ligget i dem helt fra barnsben. Ja, Jacob, altså, vi kender jo alle sammen det der, når man har en nogenlunde jævnbyrdig marker at træne med. Der er mange eksempler i sportens verden. Ingemar Stenmark med fætteren Stig Strand
og mange andre eksempler på, at så bliver man bedre, fordi man simpelthen presser hinanden på et niveau, der er meget, meget højt. Men det er han far, der også selv har været der, Jan Magnussen. Hvor meget tror du, det betyder? Ja, det er næsten far i hold, ikke? På den gode side for Kevin her, at han kan lære af Jan, og han kan fortælle min tid i Formel 1. Der var der de her ting, som godt nok gik mod mig, men sådan og sådan og sådan. Det er vigtigt, at du holder dig for øje, det og det og det. Det er unægteligt noget, som lige skæber oveni, men når man har mødt Kevin, så ved man også godt, at Kevin har sin helt egen gameplan for, hvordan det her det skal køre. Så det er lige før, jeg vil sige, selv uden farmand Jan, så havde han sgu nok også stået, hvor han står i dag. Martin, du kender dem jo rigtig godt begge to. Hvad er den mest markante forskel på de to? Det er jo en svær balancegang at sidde og komme med her, men altså, jeg vil sige, at den største umiddelbare forskel er, at Kevin han har haft den bedste lærermester helt fra da han har været meget, meget lille af. Og så har han selvfølgelig lært af de ting, som man kan formode, at Jan kunne have gjort en smule anderledes i sin karriere. Og det gør jo, at Kevin i dag står med det bedste bagland, han kan have. Samtidig med, at han har fået en helt rigtig opvækst og fået indlært alle de her ting fra starten af. Så han er blevet... Når du siger fra starten af, at vi har billeder af ham som 2-årig med sut i munden i noget, der ligner en miniatyre for sjov til ham. Ja. Og det er jo det er jo det helt korrekte tegn på Kevins liv, ikke? Det er det startede for lige nøjagtigt for da han havde sut i munden, der han blev indlært i de her ting her, fordi han har haft en kæmpe lyst til at blive den bedste, og man kan jo sige meget, men det er jo fandme lykkes, ikke? Og læg mærke til det glade blik i Kevins øjne, for da han er helt lille der. Det har han jo altså stadig. Ja, og klichéen ind med modermælken, det er jo faktisk sandt i det her tilfælde, at der har været lige så meget racerolie, som der har været modermælk næsten i hans opvækst. Men Jan havde jo også nogle svagheder. Jan var ikke det mest organiserede menneske, hvis vi skal være sådan lidt ærlige omkring det. Er det også noget, Kevin skal kæmpe med, eller er han en helt anden type? Jeg tror, at Kevin er et helt andet gemyt. Han har meget mere fokus på selve opgaven, end hvad der foregår rundt omkring ham. Og jeg tror, at det er en meget vigtig egenskab at have, at man kan sætte sig ned og så fokusere på opgaven foran dig, frem for at blive forvirret af alt det virvar, der foregår rundt om Formel 1-kørende. Og der kan du kan jo næsten se det, som Jakob sagde lige før, ikke? Man kan se det i øjnene på ham. Der er et fokus, og det er, når hjelmen kommer på, så er alt andet bare fuldstændig blændet ud. Forventningerne, også vores forventninger, de er jo skyhøje til Kevin Magnussen. Der har jo været talt og skrevet uendelige mange spaltekilometer om denne her 21-årige racekører. Kan han overhovedet leve op til det? Skal vi lige huske at spise brød til? Altså i hvert fald lige på søndag, så tror jeg nok, man lige netop skal spise lidt brød til, fordi det er altså hans første løb på Albert Park, hans første Formel 1-løb og det ene og det andet. Giv ham lige en chance for at få kørt nogle kilometer ind i den her bil, som alle teamsene kæmper lidt med noget teknik og det ene og det andet. Hvis han bare kan komme igennem, så må vi så se, hvor mange biler der kommer igennem, og så kan det være, at det kan blive til nogle point, men som udgangspunkt, så er det bare vigtigt, at han når igennem. Lige til slut et bud, Martin, på en placering. Hvad er realistisk på søndag? Hvad vil du sige? Jeg tror, at hvis man skal give et realistisk bud på det, så er det allervigtigste i mine øjne for Kevin er at få gennemført sit første Formel 1-løb. Få lært og få taget alle de her informationer med sig hjem. Og hvis vi er rigtig heldige, så tror jeg, at Kevin han får en solid og god placering i top 10. Lad os håbe det. Tak skal I have begge to, Jakob Panum og Martin Jensen, for at komme her. Tak skal du have. Indbyggerne i Paris vågnede i dag op til en dejlig overraskelse. Bon, c'est très bien, ça devrait être comme ça tous les jours.